Så fik jeg den endelig. En et gammelt stykke legetøj fra min barndom, som jeg nu har været på jagt efter et godt stykke tid, nu den kom frem. Nu har jeg endelig fået budt ind på den og har vundet den. Man kan se den lige. Nu får vi den op. Ja, der skal i hvert fald ikke ske noget. Der har vi ham. Greedo. Fra Star Wars 4. Sådan. Det er godt nok mange år siden, jeg har siddet med sådan en i hånden. Og med den rigtige pistol også. Greedo, da jeg var barn, der var det her simpelthen. Det var Frank. Han havde en Greedo Star Wars figur. Og han var den mest seje. Den mest seje figur. Og den var utrolig sjældent. Utrolig sjældent. Fik jeg faktisk købt en gang. Der var en legetøjsforretning, der lå et godt stykke væk, og der havde de den. Det kostede godt nok 45 kroner. Normalt så kostede de 30 kroner Star Wars figurerne. Men den her, der kunne jeg få den til 45. Og jeg købte den. Og jeg husker dengang, jeg så den derude. Star Wars! Eller Greedo! Og jeg købte den, og jeg legede faktisk ikke så meget med den, for jeg byttede den væk. Byttede den væk til en Walkman, og det var en rigtig Walkman, en Sony Walkman, og en Walkman og en BMX-cykel. Og jeg havde stadigvæk sådan lidt, da jeg sådan havde byttet den væk, at det skulle jeg ikke have gjort. Frank, han var jo sådan, at han sad, jeg kan stadigvæk huske, hvordan han sad og slog hovedet ned imod bordpladen. Om det var fordi, at han havde haft låning på, at han kunne låne den her Walkman hos Nikolaj, som han hed ham der. Jeg byttede den. Jeg byttede den væk til. Det ved jeg ikke. Men det var helt sikkert, at det var en dum handel, men jeg var glad for min Walkman, og har ikke siden haft, fordi så æbbede det lidt ud, det her med Star Wars-figurer. Men jeg har ikke siden haft en Greedo og været på jagt efter det. Men nu... Ja, hvem var det, der skød først? Var det Greedo, eller var det Han Solo? Men nu har jeg fået ham. Jeg købte den engang i, eller bestilte den på over i USA, men det var lige i sommerferien, og så kom jeg tilbage til en seddel fra Post Danmark om, at de ville gerne have nogle penge, ekstra penge, for til 12 afgifter og sådan nogle ting. Og hvis de ikke fik det inden små 2 uger, så ville den blive sendt tilbage, og det blev så sendt tilbage. Men nu har jeg fået den. Dang, dang. Super dejligt. God handel. Og dejligt at få ham med hjem til en samling af Star Wars-figurer, som vokser lige så langsomt.